Hallo? Har du lyder den der over? Jeg hører allerede, der bliver snakket om brændende buske hernede. Det er ikke så tit, jeg kommer sted, hvor der bliver det. Det er godt. Velkommen til Gudløs Torsdag. Yeah. Og dejligt at se jer. Lige for at forsikre vores ærede gæst og gæster om, at vi ikke er sådan et ekokammer af en menighed, så vil jeg lige spørge, hvor mange af jer har været her før? Ja, prøv at klappe. Prøv at klappe, det er kæft. Okay. Og mange har ikke været her før. Og der er nogen. Der er nogen. Der er nogen. Og hvor mange er ateister? Godt spørgsmål. Og hvor mange er sådan mere agnostikere, bare sådan for at få en... Det er en lang debat. Okay. Er der nogen, der er sådan... Du kommer sådan se, almindelig det, troende? Sådan. Altså, ja. Alle jer andre, jeg ser også næsten som troende, men det kan vi snakke om. Nu er vi jo nogen. Er der en, der lige vil sige til barn, at de skal slå for musikken? For eksempel, det kunne du gøre. Yes, tak. Jamen, velkommen i hvert fald til de her arrangementer, som jo de er kommet til ved frivilligt arbejde, simpelthen. Og derfor får vores gæster heller ikke noget for at være med, så det er jo rigtig fantastisk, at vi kan lokke dem ind. Og derfor behandler vi dem altid pænt, håber jeg. og Ida, du er jo en travl dame. Eller må man sige det? Det er jo me too. Hvad hedder det? Du er en travl... du er travl politisk... Okay, du... Bare det kalder man lille pige, som Søren Krav bruger her. Jeg kan huske dengang du var du lige blevet minister, hvor du troppede op til noget kongeligt med en genbrugskjole på. Ja. Og Peter Mogensen og Christiansen, eller hvad de hedder, de der to der. De sagde så, åh, lille søde Ida og lille søde Ida. Og så tænker jeg, har I nogensinde hørt, hvad hun egentlig siger? Altså, der er jo ben i næsen, altså. der har du alligevel haft det lidt op ad bakke der. Ja, men altså, det hjælper at blive 40. Så nu, min næste valgplakat, der vil I se, at jeg faktisk smiler, fordi jeg tænker, nu er jeg 40. Nu behøver jeg ikke bekymre mig om det der. Nej. Ida, tak fordi du kom, og der er nogle ting, vi plejer at spørge folk om. For eksempel, nu var vi lidt inde på kommentatorer, Korte og Steno. De spørger deres vælgere, eller deres gæster om, hvem de har stemt på sidst og sådan noget, ikke? Og vi plejer nogle gange at spørge, er du ateist? Og det tænker jeg, det er irrelevant at spørge dig om. Så jeg vil stille dig et meget enkelt spørgsmål, med et lille opfølgerspørgsmål. Tror du på Gud? Og hvornår var han bedst? Var det i hans lange solo-karriere, eller var det i årene med Gasoline? Jeg har faktisk troet eller lade være, lige jeg gik ud af døren, der sad og spillede midt om natten med mine børn. Så jeg er nok til de tidlige år. Ja. Nej, jeg vil spørge dig egentlig om, at du er kristen. Vil du betale dig selv som kristen? Ja, det vil jeg. Og så vil jeg spørge dig om, hvad vil det sige for dig at være kristen? Hvornår er man kristen? Og det er egentlig ikke noget, jeg vil afgøre for andre mennesker. Men jeg kan fortælle for mig selv, hvorfor jeg kalder mig kristen. Altså dels kan man sige, at jeg jo er vokset op i en kristen kultur, og på nogle måder har fået, jeg tror, jeg kalder mig køkkenbordsgrundvigianer, har fået sådan grundvisitater ind med morgenmaden. Sådan noget, den har aldrig levet, som klog på det er blevet, han først dig havde kær. Og så fik man havgryn og fattede først langt senere, det handlede om, at mennesker, der studerer et felt, som de i virkeligheden virkelig hader, de har ikke rigtig fat i det. Altså, man skal holde lidt af det, man arbejder med, og det, man har fat på. Og det er en fin sandhed, synes jeg. Men det tager mig enormt mange år, efter jeg blev madet af min mor, til jeg fattede, hvad hun snakkede om. Ikke? Så på en eller anden måde kan man sige, jeg er vokset op med en mor, der er præst. Og i virkeligheden havde jeg en masse år, det tror jeg godt, I kan forestille jer, nogle af jer her. Jeg er sikker på, at mange af jer har haft erfaringer med religion, at når man er præstebarn og er 7 år gammel, og skal svare på, om man tror på Gud, det er næsten umuligt, ikke? Altså, hvad ved jeg? Det er sådan næsten for stort et spørgsmål, men så har jeg så senere i... Så du sagde ikke bare ja? Jeg havde meget lange forklaringer om, at der var sådan... Gud havde mange forskellige sider, og så var der så alle de forskellige religioner, de hang nok sammen i en eller anden større sandhed og sådan noget. Meget lang historie, indtil min søster faktisk en dag sagde til mig, hvorfor siger du ikke bare ja? Og så tænkte jeg, ja, det er også lidt lettere. Og så sagde du ja? Så sagde jeg ja. Okay. Og jeg vil godt egentlig forklare, fordi jeg tænker, at egentlig vi er et sted, hvor I også prøver at forstå,
sådan nogle mærkelige nogen som mig. Ja, det er jo det, er det, vi prøver på. Så lad mig starte sådan her. Jeg har ikke noget problem med nogen som helst form for naturvidenskab. Jeg har det sådan set, altså i hvert fald ikke i forhold til min tro. Jeg har det rigtig fint med alle typer naturvidenskab. De må gerne være der. Så mener jeg, at jeg har et ekstra lag af tydning på tilværelsen, som egentlig forklarer nogle ting for mig. Så hvis for eksempel, jeg må give et eksempel. Der er en fortælling om, at Jesus han går på vandet. Og dem, der synes, det er meget spændende naturvidenskabeligt, om man nu kunne gå på vand og prøve at regne ud, hvad saltbalancen var i Genesaret sø, og kunne det være derfor, han gik på vandet. Det har jeg faktisk haft teologiprofessorer, der brugte deres tid på. Ikke? Der er også den her vidunderlige en af mine kommentarer til Markus evangeliet, hvor Jesus han henter et æsel på palmesøndag, kan I huske den? Så får han lige lov at tage et æsel. Eller han sender disciplene ud, og så skal de hente et æsel, så han kan ride ind i Jerusalem. Og det er sådan, der brugte de der, de kunne bruge tid på, om Jesus på forhånd havde truffet aftale med æslets ejer, vides ikke. Altså, for mig handler de historier slet ikke om det. Hvis jeg må tage den fortælling om, at Jesus, der går på vandet, den handler om Peter, der går rundt med Jesus. Han er jo lidt mere ligesom os, kan man sige. Og han ser den her person, der kommer gående ud på vandet, og tænker, der vil jeg ud, og løber ud på vandet. Og lige pludselig finder han ud af, jeg løber på noget vand, det kan jeg da ikke. Og så begynder han at synke. Og så kommer der den der hånd og redder ham op og siger, hvorfor tvivlede du? Den oplevelse har jeg haft så mange gange i mit liv. Altså jeg har haft oplevelsen af at tons ud i en eller anden opgave eller en eller anden ting, og så opdager jeg nærmest at løbet ud på vandet og ikke aner, hvad lige er det, jeg har gang i. Og så har jeg egentlig følt, at jeg fik hjælp til at klare det, og jeg har fået kræfter og mod til at ture og kunne det. Så jeg bruger den fortælling til at fortælle mig noget om, en menneskelig oplevelse, og egentlig også, at der selvfølgelig er en eller anden styrke, der er kommet et sted fra, som passer ind i de fortællinger, jeg har opdraget med. Ja, altså, du var jo minister i Thorning-regeringen, det har du. Det var lidt ligesom at løbe ud. men som jeg fortalte dig før, jeg var tidligere sådan fundamentalistisk troende, kristen, i hvert fald kristen-relateret. Og dengang, og som nu, Der er det lidt et mysterium for mig, om du egentlig tror på kristendommen, eller om du bruger det som en filosofi, der lige så godt kunne være, og det er ikke nedsættende ment eller noget, men som kunne være Harry Potter, eller tror du rent faktisk, at Gud, eller at Jesus har gået her på jorden som et menneske, og er stået, altså bliver genoprejst for de døde, sådan helt bogstaveligt? Altså jeg spørger kun, fordi jeg virkelig er i tvivl. Ja, altså det er jo et historisk faktum, at Jesus har eksisteret ligesom, cirka lige så meget, som vi ved, at Augustus og at de har levet. Altså de kilder, vi har, fortæller os, der har været en eller anden person, der hed Jesus. Så det synes jeg ikke er så interessant. Det er et meget interessant og svært spørgsmål. Var han Guds søn, og er han opstået fra de døde? Ja, ved du, der er dage, hvor jeg tænker, ja, det er han. Og så er der dage, hvor jeg tænker, men det kan jo ikke passe. Det giver jo ikke mening. Altså for mig at se, de mest interessante troende mennesker, de har det lidt ligesom aarhusianerne, når de ser et blinklys. Nu virker den, nu virker den ikke. Nu virker den, nu virker den ikke. Så jeg bliver selvfølgelig også anfægtet hele tiden i det, men jeg synes egentlig også forestilling om, at der ikke skulle være nogen mening i tilværelsen. At der ikke skulle være en eller anden intention eller større kraft eller kærlighed, der har skabt alt det her, hvor tilfældighedernes orden er jo så urimelig, at det her skulle være blevet til. Så i virkeligheden kan jeg blive lige så fortabt i det modsatte synspunkt om, at der ikke skulle være noget som helst bag det her, der giver mening, ikke? Så det er jo der, at jeg, hvad kan man sige, kan finde noget. Og jeg er faktisk lidt vild med at være her, fordi normalt taler jeg mest om folk, om tro med nogen, der har et forhold til det. Fordi jeg synes egentlig, det er lidt kedeligt, hvis jeg skal sidde og prøve at sådan virkelig overbevise jer om, at det giver mening at tro. Men jeg kan godt lide de forskninger om at prøve at forstå det. Mm. Forstå hvorfor. Jeg forstår til gengæld også godt med det, må jeg godt sige, hvor du havde hoppet ud fra. Ja, ja. Fordi Jehovas vidner ville jeg faktisk have svært ved at kalde kristne. Ja, ja, ja. Det vil jeg. Men det er selvfølgelig ikke op til mig at afgøre det. Det har vi. Vi har også en lovgivning. Jamen, jeg havde en hård diskussion med Marie Høgh om det på folkemødet. Ja, altså, men det er okay. Det må du gerne kalde mig. Jeg forstår også godt, at du kan se nogle paralleller og sådan noget. Men jeg forstår, jeg har en veninde selv, der er sprunget af Jehovas vidner. Og hvad hun har været udsat for og været igennem. Og altså folk, der kom hjem til hende, da hun gik i 9. klasse og fortalte, at hun ikke må gå i gymnasiet, og at hun ville komme i helvede. Mm. Og sådan noget. Altså jeg forstår da inderligt godt, at man kan få et utroligt stort had til religion. Jeg ser bare, at der er meget stor forskel på at være i en ekstrem religion med en
dogmatik, der handler om at holde mennesker nede og undertrykke dem, eller være i en fortolkende religion, hvor man har en frihed til at forstå sit eget liv og leve det, som man vil. Det er for mig to meget forskellige ting. Det er så der, hvor jeg som tidligere Jehovas vidne og nuværende ateist, og det var en meget lang proces, det skal vi ikke kede folk med, hvor det er noget af det eneste, jeg tager fælles med mit gamle jeg, det er, jeg forstår stadig helt, hvad din tro går på, om det er en form for filosofi, eller om det er en ægte tro. Og så har jeg det også, når jeg hører almindelige kulturkristne danskere, okay, eller folkekirkepræster tale om deres tro. Ja, men må jeg så ikke prøve at give et eksempel? Ja. Jeg tror inderligt på, at mennesket rummer både godt og ondt i sig. Mm. Ja. Jeg tror ikke, skellet går mellem mennesker, du er god og du er ond. Jeg tror, det går et eller andet sted ind i os, og så lukker vi mere eller mindre op for det gode og det onde. Jeg ved ikke, om du også har det sådan. Jo, altså, ateisme er ikke en garanti for, at verden vil blive et bedre sted. Altså, min erfaring er, at mennesker, nu har jeg været, altså jeg har jo været også praktik på Herstedvester Fængsel, hvor I kan næsten ikke finde mere udstøtte mennesker i det her samfund, der har gjort de mest forfærdelige ting. Og jeg har været på Rigshospitalet, og jeg har været rigtig mange, mange steder, hvor mødt mennesker af alle slags. Og generelt oplever jeg, at vi er lidt samme støbning, og vi har både det gode og det onde i os. Men for overhovedet at kunne tale om godt og ondt, så er jeg jo langt forbi naturvidenskaben. Altså jeg er jo langt forbi, hvor du bare sådan, hvis du kun vil tale om det gode som naturvidenskab, så ender vi jo altså ude i, at det giver mest mening at tage livet af folk omkring 75, når de holder op med rigtigt at producere noget til samfundet. Så kan man også godt rydde op i racen, fordi der er jo nogen, der ligesom forurener racen med deres dårlige gener og deres sygdomme og deres fejl. Det vil være det gode fra sådan et rent naturvidenskabeligt perspektiv. Så jeg tror egentlig ikke på, jeg tror vi alle sammen slipper rundt med en etik og en overbevisning, som er, vi slipper alle sammen rundt med en etik og en overbevisning, som kommer i noget irrationelt. Der er ikke nogen af jer herinde, der er 100% rationelle mennesker. Nu ved jeg ikke, om jeg chokerer nogen. Men det mener jeg ikke, der er nogen af jer. Jeg mener heller ikke, der er nogen af jer, der er sindssygt meget mere rationelle end mig, fordi jeg kalder mig troende. Men der vil jeg sige, som Dawkins, som jo var en af mine bedste venner i nogle år i den mørke tid, ikke? Han siger jo, at han tror på Darwin og evolutionen osv., ikke? Men han vil jo aldrig nogensinde advokere for et darwinistisk synspunkt. Og jeg mener jo, og det, nu skal vi også over til, at Anders kommer og interviewer dig om din nye bog. Jeg vil jo mene, at mange af de humanistiske værdier, vi har opnået i dag, er jo på trods af kirken. Altså sådan helt historisk faktuelt har kirken jo i den åndsfri del af verden, ikke bare i Danmark, men i hele Europa, bekæmpet frihedsidealerne, som er demokrati, seksuel frihed, ligestilling og så videre. Altså man kan jo ikke læse det nye testamente og så tænke, demokrati, det er the shit. Altså, Jesus sagde, der var to bud. Han afløste den gamle pagt, altså hele den komplicerede Moselov med to bud. Det første var, at man skulle elske sin Gud af hele sit sind og hele sit hjerte, ikke? Og derefter så kommer næste kærlighedsbudskabet, ikke? Men i dag har vi jo afløst det med, at alle er fri til at tænke selv, og vi er frie mennesker, og vi har fri seksualitet, og vi har ligestilling osv. Og de ting kan man jo ikke læse ud af Bibelen, mener jeg, medmindre man går dekonstruktivt til værks. Det mener jeg egentlig også, at det, som man har gjort siden reformationen, at man har givet sig selv lov til at sige, at der er noget i den her tekst, som giver mening, og der er noget, der hører til i år 0. Altså for eksempel står der jo hos Paulus, at kvinder skal have hat på, når de beder. Det kunne man godt blive ved med at sidde og holde fast i, så skal vi have tørklæde på alle sammen. Ja, men det er jo der, hvor jeg siger, hold nu kæft. Han selvfølgelig levede Paulus i år 0, og der var nogle kønsmønstre, som han tager med ind i sine tekster. Der er masser af sludder i de tekster. Men der, hvor der kommer noget banebrydende nyt hos Paulus, det er, at han siger, at der ikke er forskel på mand og kvinde, træl og fri, jøde og græker. Jeg tror næsten ikke, vi kan forestille os, hvor rabiat et budskab det har været i år 0, at sige, at der ikke er forskel på mand og kvinde. Og hvis du ikke mener, at der ud af det kunne komme tanken til ligestilling en dag, så tror jeg, at man lige skal prøve at læse teksten en gang til at sige, at der ikke er forskel på mand og kvinde, jøder, grækere, træl og fri. Det er jo en tanke, der er eksplosiv på det sin tid, ikke? Og det må jeg bare sige. Altså, og der er vi jo så heldigvis, som synes jeg, lutherske kristne, sat fri til at tænke selv og sige, det der, det planter vi der, og det her, det tager vi med. Og det er jo egentlig det, jeg håber, der kan ske i islam, for eksempel. At der kan komme en reformation, hvor man kan sige, der er nogle ting i den her tekst, som
som vi bare bliver nødt til at sige, det hører til i det 7. århundrede eller 8. århundrede, det er ikke noget, der betyder noget for os i dag. Altså, og der er det svære med Koranen, fordi man har en forestilling om, at Koranen er skrevet af Gud, og der er sat det sidste punktum, og så kan du ikke diskutere det mere. Heldigvis er der masser, der allerede nu sidder og viser, hvordan kilderne er blevet sat sammen og sådan noget. Det er i gang. Kristendommen har evangelierne i 4 versioner, og der hedder Markus, Matthæus, Lukas og Johannes, og de er piv uenige. Ikke? Jo. De er uenige om rigtig mange ting. Det vil sige, der er menneskenavn på. Nu kan jeg se, at min troende ven hernede sidder og bliver lidt skeptisk over, om vi nu alligevel var så gode venner. Han er også virkelig altså, troende. Han tror, han er blevet rigtig på. Men der er fire evangelier, og de er uenige. Mm. Og det vil sige, de er skrevet om mennesker. Så er man ligesom allerede fra start af sat der, hvor man selv må tage stilling. Men altså, det ligger meget tidligere. Bliver det så ikke udvandet helt til, at det kunne lige altså, Lindhardt, gamle biskop, afdød, hvad hedder Paul Peter? Paul Lindhardt, der er både Jan Lindhardt. Og Jan Lindhardt, ja. Det var Jan Lindhardt. Han sagde noget i retning af, at det er i Bibelen, vi finder spørgsmålene, og svarene finder vi hos Peter Plys. Ikke? Og da jeg var religiøs, der tænkte jeg bare, det er jo vanvittigt. altså, jeg troede på tingene. Jeg troede på tingene, som der stod. Det der med, hvornår man kan nitpikke og cherrypikke, hvornår noget er hørt til år 0, og noget ikke hørt til år 0. Det er der jo mange mennesker i verden i dag, der ikke forstår. Altså, den danske kulturkristne udgave af kristendommen er jo særegen. Den er jo ikke repræsentativ for alle de... Er det 2 milliarder kristne, der er i Danmark, eller i verden, eller sådan noget lignende, ikke? Eller noget af den stil, ikke? Der er mange steder, hvor de tror på engle og dæmoner, og himmel og helvede, og synd og straf, og... Kan du følge mig? Ja, der findes alle udgaver, og jeg synes jo heller ikke, den amerikanske bibelbælte-kristendom nødvendigvis er det mest produktive, der er sket endnu. Og jeg har en meget nært familiemedlem, der er i en af de, lad os sige... har været lige omkring faderhuset og noget af det der sådan ret markante frikirkemiljø. Som de er lidt derude af. De er lidt derude af. Men jeg mener faktisk, at jeg har været med til at flytte den her person rigtig, rigtig meget. Blandt andet ved at gå ind og tage en teologisk diskussion med den mand, som var den, der prædikede det hele i den retning. Og jeg gik ind og sagde, nå, det lyder meget godt, men er vi ikke også enige om, det er dig, der sidder og fortolker det her stykke tekst? Altså, hvem siger, at du forstår det bedre, end jeg gør? Ikke? Bare sådan helt simple fortolkningsmæssige spørgsmål. Der var også en, hun sagde til mig på et tidspunkt, EU, vi kan jo ikke gå ind for EU, det står der ikke noget om i Bibelen. Så sagde jeg, ej, men prøv lige at høre, du sidder og drikker letmælk, og du har hjemmestrikket sko på. Og jeg ved ikke om, jeg har ikke læst noget om hverken letmælk eller hjemmestrikket sko i Bibelen. Altså, for mig at se, så er der faktisk rig mulighed for at leve moderne, åbne, frie liv, hvor vi tænker selv, og så alligevel synes, der er noget sandhed, noget fornuft. Noget smukt, der kommer ud af de her tekster. Og jeg tror på dem. Altså, jeg har jo oplevet så mange gange at få en hjælp, jeg ikke anede, hvor ville komme fra. Og for mig, så når jeg kigger ud i den skønhed, der er i verden, det er naturen, der er skabt. Altså, jeg kan simpelthen ikke forstå, at der ikke skulle være en eller anden intention eller en eller anden kraft, som er klogere og større end mig. Og så prøver jeg så at have nogle ord og noget sprog for det. Og der synes jeg, at det, der er 2.000 år, som er tæt knyttet sammen med vores sprog og med vores opfattelse. Du forstår heller ikke vestlig kultur uden kristendommen. Så det giver bare mig noget, synes jeg, noget ekstra dybde. Jeg er helt fair med, at man er ateist. Det må man være lige så meget, man vil. Der, hvor jeg synes, vores veje skiller, det er, hvis man bliver ateist på den måde, at man vil smide andre ud af det offentlige rum. Religionen ud af det offentlige rum, siger man nogle gange. Jeg tror ikke, du vil sige det, men for mig er det bare sådan, jamen, jeg vil aldrig sige ateisterne ud af det offentlige rum. Jeg vil bare sige, sørg lige for at oversætte din tro til et fælles sted, hvor vi alle sammen kan være. Jeg gider heller ikke at høre, hvad der står i Koranen, eller hvad der står i landet. Jeg siger heller ikke til dig, der står i Bibelen, at jeg vil prøve at overbevise dig om, at der var noget sandhed i det, med almindelige argumenter. Ikke? Og jeg bliver nødt til, jeg forstår godt, hvis man har været udsat for noget virkelig ubehageligt. Jeg kender mange homoseksuelle, der bare hader kristendommen, fordi de er blevet missioneret på, og de har fået at vide, at deres seksualitet er forkert og alt muligt. Jeg synes, det er dårlig teologi, de har været udsat for. Jeg vil godt snakke med dem der har siddet og sagt det der. Men der ligger hos mennesker, ikke af Guds rige. Det var men ja, helt ærligt. Det er sådan helt men sikkert der, i år 0. Mennesker ikke bruges til unaturlige formål. Jeg tror ikke, det var opvasken, han talte om det. Nej. Og du kan også finde de der steder i det gamle testamente, hvor der er sådan bjørn, der kommer ud og æder 42 børn. Ja, og for mig er det bare ikke det, der er det centrale. Altså, det er det simpelthen ikke. Men jeg bliver nødt til at sige til dem, der har meget svært med religion, og gerne vil have det væk, og melde folk ud af det, og sådan noget, afvende dem fra det. Altså, ens religion er altså lige så lidt noget, man skal
kureres for som ens seksualitet. Nu... Jeg behøver ikke blive kureret for kristendom lige så lidt, som nogen gider blive kureret for at være homoseksuel. Jeg har det rigtig fint med det, og jeg er et tænkende menneske, og tvinger det ikke ned overhovedet på nogen. Så jeg synes, man dog have det som et tænkende og frit menneske. Jeg synes, det har været opløftende faktisk at have dig her nu lige og tale med dig. Nu kommer Anders og kommer til at tage fat på nogle af de emner der omkring, hvad ateister egentlig vil. Fordi det, vi vil, er jo ikke at tage religion fra folk. Vi vil bare gerne have, at religion ikke har så fremtrædende en plads i samfundet længere. Det mener jeg. Og det kan man sige. Du kan sagtens være religiøs og sekulært indstillet, uden at der er en indbygget modsætning imellem de to ting. Og det er sådan set bare det, vi arbejder for. Jeg mener, det er sådan et helt legitimt politisk formål. Vores udmeldelse.dk-kampagne handler ikke om, at vi gerne vil have folk ud af kirken og have folk til at miste deres tro. Men vi ved, at der er en undersøgelse, der viser, at hvis folk bliver spurgt, om de vil være medlem i dag, så vil 40% måske sige nej eller noget stil, ikke? Mm. Og det har vi så reageret på. Så det er sådan en politisk tilgang. Selvfølgelig vil vi ikke forbyde religion, eller udrydde religion, fordi hvis vi gik ind for det, så ville vi jo gøre selv skyldige i noget af det, som vi anklager religionen for, ikke? Mm. Men med de ord vil jeg bare lige... inviterer Anders Stjern. Han er derovre. Jeg kunne mærke hans nærværelse. Så vil jeg tale med dig om din nye bog. Så Anders, du tager mig over herfra. Fedt. Må man ikke have lov at stille et enkelt spørgsmål? Jo. Bagefter. Men du må meget gerne. Okay. Tænker, det brænder lidt. Ja, så får jeg også lov til at være skurken i det, at der nærmest altid er væsentligt flere hænder, end der er tid til at klare spørgsmålene. Og på et eller andet tidspunkt kommer vi til at tale om omskæring, og der går det amok. Men det er rigtig, det var en rigtig god overgang, Simon, fordi vi havde det her med bogen og med ateister, der vil have religioner ud af det offentlige rum. Altså i bogen her, som jeg har læst det hele af, og egentlig godt kan anbefale, fordi 80-90% af det er vi jo nok enige i, i hvert fald du og jeg, meget af det er jo politik. Men du skriver... en sætning, som er, jeg er ikke imponeret over de fundamentalistiske ateister, der uden diskussion mener at have krav på, at alle religioner fjernes fra det offentlige rum. Og da jeg sad og læste, tænkte jeg, hvem er de mennesker? For dem skal jeg have en alvor snak med. Hvem er det? Jamen, det kan jo godt være, at jeg skal lære noget om ateister, og jeg har fortolket det forkert. Jeg har adskillige venner. Jeg har for eksempel... internationalt har jeg min franske ven Olivier, som permanent prædiker over for mig, at religionen skal bare wipe off this face of the earth. Altså, så han men, gør det med diskussion? Ja, ja, men det er jo, hans holdning er, at det skal kureres og væk og fjernes. Men ikke? Så han er en fundamentalistisk ateist? Jo, det er jo en, der tror lige så meget på, at Gud ikke eksisterer, som lige så overbevist om, at Gud ikke findes, som Jehovas vidner er om, at han findes. Ah, så en gnostisk ateist. Altså, jeg ved du hvad, det kan godt være, at jeg skal raffinere min ateismekritik, men min pointe er, at Anders Fogh Rasmussen for eksempel sagde, at religionen ikke hører til det offentlige rum. Og den position, at religionen ikke hører til det offentlige rum, og at vi ligesom løser konflikter ved at pakke religionerne væk derhjemme, og tro, at religion, det er sådan noget, man hænger på knæen, når man går ud af døren derhjemme. Ikke noget, man tager med i hele sit liv. Det her, mener jeg, faktisk også skaber en del konflikt, at man ikke har en forståelse for, at mennesker har en religion, og det er okay og legitimt. Jeg vil jo også sige, at jeg mener også, at der er nogle stykker i mit partis bagland, som er ret tæt på, at der må ikke være hospitalspræster, for eksempel. Jeg er sådan lidt, hvorfor må der ikke det? Hvis mennesker i den dybeste sorg, i det sted, hvor de er... Altså, jeg var hos mennesker, der har stået med 2 døde børn i 8. måned. En, der havde kommet til at køre sit eget barn over. En mand på 34 år, der var ved at dø af cancer. Hvorfor må der ikke være en præst der? Altså, hvorfor må der ikke det? De er der altså også i Danmark. Og det synes jeg er ret rabiat og vil sige, at der må ikke være hospitalspræster, for eksempel. Men når du så stiller det spørgsmål, tager de så diskussionen? Ja, det er efterhånden. Så... I starten lukkede den bare ned, det vil jeg sige. Men fordi jeg tror, at de også har kunnet fornemme, at jeg egentlig gerne vil have den, og har også en respekt for dem. Så begynder... Og det, da jeg for eksempel fik sagt til dem, at det der med religion, det er altså lige så lidt noget, man skulle kureres for som ens seksualitet, så var der nogen, der begyndte at høre lidt efter igen, at det der med bare bekæmpe enhver type religion, i stedet for at bekæmpe ekstremisme, at det måske var en smartere vej at gå. Og det der med at tale om sin modpart, som om de er en bestemt størrelse, er en giftighed, når man gerne vil have den diskussion.
Ja, det har været i hvert fald nok til, at du inviterede mig herned. Ja, altså, så, men det er mest sådan... Nu er artister ikke de mindst provokerende mennesker i den her verden. Det kan godt være at generalisere, men det er alligevel min oplevelse. Kan godt lide en god diskussion, ikke? Så der er, kan jeg forstå på dig, enkelte fundamentalistiske artister, der ønsker krav på, at religionerne skal fjernes fra det offentlige rum, og de ved det uden diskussion. Ja, det er faktisk et statement, at religionen skal ud i det offentlige rum. Ja. Men kan du forstå, hvis jeg reagerer, og folk herinde i lokalet reagerer på sådan en sætning i en debatbog? Ja, en debatbog, som hvis jeg beskrev kristne, som insisterer på, at deres kvinder skal gå med slør og ikke må dyrke sex før ægteskab. Og på ingen måde lige udpenslet, det er forresten Jehovas vidner, jeg taler om. Men hvis du ser på noget af den religionskritik, der har været tidligere, nu kan jeg ikke huske, hvad hun hedder, hende der Malene, Malene Busk, filosofiprofessor, altså som mente, at det var lige meget, om man havde Gud inde i sin telefon, han kunne lige så godt være ens potteplante, som er kommet ud af en 2000-årig lang tradition, som er flettet ind i fornuften i oplysningstiden. Så altså, måske er jeg bare blevet sådan provokeret over, hvor mange gange jeg synes, kristendommen er blevet portrætteret i en fuldstændig gakket version. Vi kan jo alle sammen tænke, det kan formuleres bedre. Jeg er ikke bibelstærk, så det ved du eller Simon måske bedre, hvornår det er, Jesus siger, gå ned på deres niveau. Jeg kender ikke det vers. Var det stand-up humor, Anders? Ja, det var faktisk en okay joke. Jeg ved godt, det ikke var alle, der grinte, men tag mit ord på det. Det er godt, I griner, når han siger, det var en joke. Det er fandme sjovt. Ja, der ser jeg det ligesom en tømmerfag eller et eller andet. Hvis en tømmer fortæller mig, det der bord, det holder, så stoler jeg på ham. Det jeg lige sagde. Men Anders, det er mærkeligt, at du bliver så pikeret over det. Hvis du ikke føler dig ramt, så kan du jo bare lade det passere. Det der er problemet med sådan en sætning, er jo selvfølgelig, at jeg sidder og tænker, hvor vil jeg ønske, du tog fat i, hvad repræsentanter for ateistmiljøet i Danmark har sagt og mener, snarere end hvad du forestiller dig, eller har mødt nogle tilfældige ateister sige eller mene. Det er jo netop jeg skal forholde mig til den organiserede ateisme, som er velrepræsenteret i trossamfundet ateistisk selskab. Eller må jeg godt forholde mig til de mange, mange mennesker, som jeg har haft utrolig mange diskussioner med, som egentlig synes, at religion ikke hører til noget sted i et moderne samfund? Ja, jeg vil gerne have dig til at gøre det første. På samme måde som, at jeg heller ikke skal nævne en eller anden tilfældig fyr, der har troet mig med helvedes ild på Facebook, og gøre ham til en repræsentant i en bog, hvor jeg prøver at søge dialog. Jeg skrev ikke artistisk selskab. Hvis jeg havde gjort det, så havde det været rigtig passende, at jeg var gået ind og havde kommet med nogle eksempler. Jeg mener, der er, og jeg kan altså godt finde fundamentalistiske artister, også i dette samfund, som mener, at religionen er illegitim i det offentlige rum, og egentlig ikke engang gider argumentere for det. Men kan du se min pointe, at det, at du kan finde dem, retfærdiggør ikke nødvendigvis. Prøv at læse sætningen igen. Og jeg vil igen. Gerne punge videre. Prøv lige at læse sætningen. Jeg er ikke imponeret over de fundamentalistiske artister, der uden diskussion mener har krav på, at alle religioner fjernes fra det offentlige rum. Ja, og jeg er ikke synderligt stødt af sætningen. Det er ikke. Altså, det kan godt være, at hvis jeg ville gå videre længere ned i en lang analyse af det, at jeg så ville tage fat i artistisk selskab, som jeg kan forstå, den statsetablerede religiøse repræsentant for ateismen i Danmark. Vi er desværre ikke statsetableret. Vi vil gerne have del i pengene, men det får vi ikke. Men lad os så tale noget politik og komme videre, som nogen også beder mig om. I det radikale politiske program lyder det, at den sekulariseringsproces, som er foregået i Danmark siden reformationen, skal føres til ende. Eksempelvis bør man registrere fødsler og dødsfald hos kommunen i stedet for folkekirken. På længere sigt skal kirke og stat adskilles. Er du enig med dit parti her? Ja, altså 80% hen ad vejen, men jeg tror også, jeg er meget pragmatisk, så jeg vil starte med at skille økonomien ad i staten og kirken. Altså jeg vil starte med at sige, at de opgaver, kirken varetager for en stat, kan man argumentere for begravelsesvæsenet, altså få de døde væk fra gader og hospitaler og få dem i jorden. Det er en funktion. Det at civilregistrering, den må ligge for min skyld fuldstændig lige hvor den vil, I don't care. Det at vedligeholde bygningsarven, det er en funktion, man måske godt kan få forsvare, at man betaler med bloktilskuddet, men præsternes lønninger og forkyndelse vil være rigtig fint at betale over kirkeskatten. Og så forskil det ad først, så man ligesom sagde, nu deler vi religionen, eller staten og kirken op, på den måde vi styr på økonomien. Og bare komme dertil er ualmindelig lang vej. Og så tror jeg, vil se, hvad vil der ske, hvis vi gjorde det? Fordi jeg synes egentlig også, der er noget fint i, at vi har en folkekirke, som
et eller andet sted. Jeg tror egentlig, vi undgår noget meget rabiat ved at holde nogle af de samme i samme miljø. Altså, jeg tror egentlig, det er meget sundt, at nogle gange så skal Henrik Højlund komme fra Vestjylland og indsættes på Nørrebro, og for at vide biskoppen, jamen du skal trykke de kvindelige præster i hånden, når de er i ornat. Det skal du, for så kan du ikke være ansat på Nørrebro. Og jeg synes også, det er enormt sjovt, at så min veninde, der er præst derude, hun sørgede for, at alle kvindelige præster på Nørrebro, de mødte op til den der indsættelse, ikke? jeg ved godt, de andre vestjyske præster, de gik sådan udenom med en stor bue, og jeg synes egentlig, det er ret provokerende. Altså, men det er måske meget sundt for Henrik Højlund og company, at vi er puttet ind i det her, så måske har det der med, at vi kan holde et ret bredt spektrum i folkekirken inden for den samme ramme, har måske et eller andet for sig. Hvordan så han ud, mens han skulle trykke dem? Jeg var der ikke. Jeg skulle have været der. Det var til hans indsættelse. Jeg ville virkelig gerne have været der. Ikke? Det er en video. Apropos håndtryk. Altså, hvis man tror, at rabiate holdninger går væk, vil man ligesom bare få trykket dem i hånden. Så er man måske også lidt naiv i forhold til, hvor godt de kan sidde fast. Sådan men var det ikke næsten en del af din pointe, at nu hvor man så lidt tvinger ham til det, så kan man måske flytte ham og nogle af hans ligesindede? Nej, mere at du ved, at de overhovedet kommer i kontakt med den type kristendom, og mødes til stiftseminarer, og mødes og diskuterer på Løgum Kloster, når der er efteruddannelse. Og, altså, jeg tror på en måde, det er meget godt for den sådan lidt mere fundamentalistiske del af kristendommen, som også eksisterer, at den bliver udfordret af en mere moderne kristendom. Yes. Så skriver I også, de radikale, at der skal indføres et princip om ensartet statslig og kommunal behandling af religiøse samfund, herunder beskatningsforhold. Er du også enig her? Igen, altså der, jeg er nok meget pragmatisk der. Man skal huske, at folkekirken har den fordel, at man kan få indkrævet skatten via skattebilletten. De andre trossamfund har den fordel, at de har skattefrihed. Og det har folkekirken ikke, altså så dit bidrag til folkekirken er ikke skattefrit, det er det til de andre trossamfund. Hvis de hellere vil have den samme mulighed for at indkræve over skattebilletten, så er det rigtig fint med mig. Hvad hvis vi tog den anden vej rundt og foreslog, at vi fjernede kirkeskatten, og folkekirken fik skattefordelene? Altså, helt ærligt, det er ude i administrationen, hvis du spørger mig. Altså, jeg vil være meget mere optaget af at få skilt økonomien ad, sådan som man sagde. Bloktilskud, det går til det, som egentlig er en opgave, man varetager for samfundet, og medlemmernes del, det gør man. Men altså, et eller andet sted har jeg også måske, og det gør jeg egentlig for at tage lidt hensyn til sådan nogen som jer, fordi et eller andet sted, så kunne man da mene, at jeg betaler til Kattens Værn og DGI-byen, DGI og alt muligt, som jeg ikke går op i. Så et eller andet sted kunne man måske også sige, at så betaler jeg også til noget af det der religiøse hejs, hvis det er sådan, man har det. Men lad os bare for fredens skyld sige, lad jer slippe for at betale for forkyndelse. Og så kan I til gengæld måske godt acceptere, at der er noget, der handler om at få mennesker i jorden og bevare bygningsarven. Helt konkret scenarie. Der bliver stillet et lovforslag at fjerne kirkeskatten og lade folkekirken have de samme privilegier som andre religioner. Vil du stemme ja? Fordi det vil jo, Anders, det vil jo gøre det til en mere ensartet statslig og kommunal behandling. Slår du stadig din kone, Anders? Slår du stadig din kone? Altså, det kommer der sørme an på, hvordan det vil blive udformet. Det kommer an på, hvad konteksten var. Det kommer an på, hvad mit parti besluttede sig for. Hvad formålet med det ville være. Altså, det er sådan en trækken billet i en eller anden. Vil du have en motorvej henover? Kom med det, så skal jeg nok forholde mig til det. Stille et borgerforslag eller alternativet kan vel stille det i Folketinget. Ja, hvis jeg kommer tilbage, måske. Jamen, dit parti kan vel stille det, hvis de er enige med dig. Er du enig med, er dit parti enig med dig? Nej, gruppen er ikke enige her, men vi står heldigvis fri. Så der kan du se, at vi er to frie mennesker. Nå ja, men man vores, kan jo bare se, om man stemmer ja eller nej. Tænkning i behold. Jamen, det kan jeg ikke overskue lige der. Altså, alright. Og så tager vi den, som jeg ved, at nogen kommer til at spørge om. Eller hvad er noget helt lige nu, Simon? Nej. Okay. Tilbage i sommeren 2015, der blev du lidt hovedperson, lidt ufrivilligt i omskæringsdebatten, da Morten Friis spurgte dig til omskæring, og du sagde, at, eller du understregede, at du var for den kulturelle og religiøse frihed til at lade sit barn omskære, men kun for drengene. Mm. Er du stadig af den holdning? Altså, kun den der med drenge og piger, skal vi ikke blive enige om, det handler om indgrebets størrelse. I kan godt se forskel på det ene eller andet indgreb. Og der, hvor man kan sige, hvor min grænse går i dag, den går, hvor sundhedsmyndighederne siger, den bør gøre på gå. Og det er Sundhedsstyrelsen? Ja, det er Sundhedsstyrelsen, men jo bakket op af, altså vi skal ikke ind i den lange videnskabelige diskussion, men det er dem, som vi bliver nødt til at forholde os til. Fordi ved du hvad, jeg synes, mennesker gør mange mærkelige ting med deres børn, og vi gør meget mærkeligt i religionens, eller familiens, eller historiens, eller kulturens, eller forfængelighedens
navn. Så at udpege en aktivitet, der bliver vi nødt til at have nogle kriterier for at sige, at det her er ikke okay. Og der bliver jeg altså nødt til at læne mig op af sundhedsmyndighederne. Hvis de kommer og siger, at det er en lemlæstelse, så vil jeg have et forbud. Mm-hmm. Godt. Så åbner vi for spørgsmål. Vi starter herovre. Ja, tak for at komme ud. Jeg kunne også tænke mig at spørge, det er lidt i forhold til det overhængende. Synes du, det er etisk og moralsk korrekt at fortælle børn, at de kommer i billedet, hvis de tror, at de er noget forkert? Nej, det tror jeg ikke. Altså, det vil jeg bare være uenig i. Jeg vil ikke, fra mit ståsted, vil jeg aldrig sige sådan noget til mine børn, og hvis nogen havde sagt det, så ville jeg sige til dem, det skal jeg virkelig ikke tro på. Men jeg har ikke tænkt mig at lave den lovindgreb over for det, fordi der er mange, der fortæller deres børn rigtig, rigtig mange mærkelige ting. Godt. Det var et fint kort svar. Vi tager derhen. Okay. Jeg har to spørgsmål. Det ene er meget, meget kort. Du fremstiller Paulus som en fantastisk person. Jeg tror, i den her kreds, der tror jeg, Paulus er mest kendt for den der udtalelse om, at kvinder bør tige i enhver forsamling. Det er det ene spørgsmål. Det andet spørgsmål, det er, hvis nogen skulle være i tvivl, så kommer jeg langt ud fra landet, hvor jeg fik så meget bibelhistorie og så meget, at jeg kom fra kristen i hjælp. Men der skældnede mig meget imellem, om man var indre missionsk, det var de der ligesom Jehovas vidner, det vidste jeg ikke dengang, eller man var grundtvigianer. Men grundtvigianerne, det var de glade kristne, og de der indre missioner, de gik bare rundt med den store synd på deres skuldre, og så siger Jesus, han har frelst os fra synden. Så mit spørgsmål det er, tror du på, at det når man virkelig skal være kristen, så er det bare at blive fritaget på den der, for Jesus på korset, han har taget vores synd på sig. Jamen, men jeg har faktisk engang fortalt, at jeg har haft det rigtig svært ved i treenigheden Jesus-figuren, om så må sige. Altså, jeg kan sådan set sagtens se skaberkraften, Gud Fader, i naturen, i mine medmennesker, i al den skønhed, der er, i musik, der er skabt, som går mig så langt over min forstand, og man kan lave så smuk musik. Det har jeg ikke svært ved. Og Helligånd, der, hvis man ser et menneske dø og udånde, så det, at livet har med ånden at gøre, og se et menneske, der har liv i øjnene, og selv egentlig opleve inspiration på tider, hvor man... Altså, jeg var også pænt træt, da jeg kom her. I kan godt mene, jeg er uinspireret, men for alligevel noget givet. Og du kan sikkert måle i endorfiner og alt muligt i mit blod. Det er fint. Jeg oplever bare også, at der er noget, der hedder ånd. Og jeg oplever åndfulde mennesker. Så jeg har haft det rigtig svært med Jesusfiguren. Jeg har sådan, skal du dø for min skyld? Det klarer jeg lige selv, det der, ikke? Og jeg har haft det sådan, at og hvorfor ligefrem dø? Så slem er jeg da vist heller ikke. Men der, hvor jeg kan bruge som et moderne menneske i dag, uden at vi skal gå ned i korsteologi og alt det her, brug det til, så er det faktisk en enorm befrielse for et menneske i dag at få at vide, at der er nogen, der lægger hånden over ens hjerte og siger, at du er okay. Gå nu ud i verden og brug kræfterne på at være okay. Ikke? Altså der siger Luther, at du skal ikke bære gode frugter for at være et godt træ. Det er ikke sådan, du skal gøre alle de her gode gerninger, så er du et godt menneske. Et godt træ bærer gode frugter. Så han siger til dig, start med at fortælle mennesket, at det er okay. At det er elsket. Og gå ud og leve op til det. Og det er egentlig også sådan, jeg gerne vil opdrage mine børn. At det ikke først, når de har fået 12 i alle fag og den bedste til svømning og lækre på Facebook, at jeg elsker dem. Jeg starter med at sige til dem, at jeg elsker dem. Og så håber jeg, at de går ud og lever op til det. Okay. Og det er sådan, jeg forstår Jesus-figuren i dag. Det er faktisk den mulighed for at få lov at starte sit liv hver eneste dag forfra på, okay, det gik ikke lige så godt i går. Nu prøver jeg lige igen i dag. Jeg ved, at der er en, der har lagt hånden over mig og sagt, du er okay. Men det første spørgsmål med Paulus og kvinderne. Ja, når Paulus... Ja, ja, altså, som jeg sagde til dig før, jeg kan sikkert finde endnu mere sludrende ting hos Paulus. Altså, okay. Men det er ikke svært for mig at sige, at han var en mand af sin tid, der skrev en tekst, og at det der, der hører tiden til, er ikke det interessante. Det, der er interessant, det er, når han skriver noget, der må have fået hele det samfund til at sidde og tænke, what the... Altså, hvad skete der lige der? Mænd og kvinder, der er ikke forskel på dem. Vi er alle sammen et i Kristus. Ej, jeg tror nok lige, vi er jøderne der, og grækerne der, og vi er træl og fri. Puh, skal jeg være det samme som de der træl? Det er mig væk et rabiat budskab. Det kan jeg simpelthen godt forsvare fortolkningsmæssigt at sige, det er der, der sker noget nyt. Det er det, der er interessant. Det er ikke, at der er skrevet en tekst i år 0, der er old school og ikke tror på demokrati. Yes, vi tager ned bagved. Det allerførste, du sagde, at du skulle forklare, hvorfor du faktisk er sin kristen. Det var eksempel fra morgenbordet med grundtvig syn på undervisning, hvornår man lærer noget, hvornår man ikke lærer noget. Det synes jeg jo som lærer er et synspunkt, der er så banalt og sagt på så mange måder, at alle hans efterkommere på nye måder, så det er helt lovligt stramt.
at give kristendom point for det. Det er et helt banalt pædagogisk synspunkt. Og det samme kan man sige om næstekærligheden, som de kristne tager til kristendom til indsigt for. Den findes i alle religioner. Og det, jeg synes, du ser bort fra, det er ondskaben i kristendommen. Altså nu citerer du Luther, som jo i kristendommens navn billigede, at man slagtede 30.000 bønder, fordi de blev oprør mod herskerne, som er indsat af Gud. Hele den tankegang i kristendommen, at man deler hele menneskeheden op i to. Den, der er med, klubben, den, der ikke er med. Jeg er nødt til at spørge, hvad er spørgsmålet? Ja, hvordan forholder du dig til, at kristendommen, når man tager den for det, den er i Danmark, nemlig trosbekendelsen, og det der med, at der kun er én vej til Gud og én vej til saligheden, at så er alle de andre forkert på den, og dem skal man missionere for, og de går fortabt i nogle varianter, hvor det kommer de i helvede. Nej, altså det er ikke det, man underviser i på teologi. Det er ikke sådan, man bliver opdraget til at forstå kristendommen i et moderne samfund, hvor vi heldigvis har den oplyste vej til det her. Så der er der sket masser af onde ting i kristendommens navn. Men der er immervæk også sket mange onde ting i oplysningens navn. I teknologiens navn. Vi troede, at teknologi ville bringe os til at blive, og oplysning og viden ville bringe os til at holde op med at slå hinanden ihjel. Ved I, hvad det har gjort? Det har bare givet os endnu mere modbydelige måder at slå hinanden ihjel på. Det er en ting, teknologi har gjort. Der bliver vi nødt til at vende tilbage til, at det menneske, der tager et beslutning i kristendommens navn, må tage ansvar for det på sig selv. Der er ingen af os, der handler på kristendommens vegne. Det er en fejl at sige, at jeg kunne handle på kristendommens vegne. Jeg bliver udfordret på, hvem jeg er. Der kommer nogle krav til, hvordan jeg skal vende den anden kendt til, når Anders fyrer vittigheder af, jeg ikke synes bare, det er sjovt. Så skal jeg huske at grine. Du behøver også ikke at grine, ikke? Amen, du bliver så glad, når jeg griner, så tænker jeg, jeg må hellere gøre det. Ja, altså, det er faktisk ikke, du har grinet. Min korte svar til dig er, der sker rigtig mange grimme ting i alle mulige navn. For mig at se er det centrale budskab i kristendommen et kærlighedsbudskab. Og det er et budskab om, at mennesker er lige, og de er værdige, og vi får en chance hver eneste af os, godt, skal gå ud og gøre vores bedste. Jeg cutter dig lige, fordi... Beklager, men ved du hvad? Det er jo da fint med mig, at der også er næste kærlighed i alle mulige andre religioner. Men jeg stopper jo ikke der. Jeg bruger det jo til at fortolke. Den her skrift siger mig en masse ting i mit liv. Jeg har da ikke siddet og sagt, at man ikke er et ordentligt menneske, hvis man er muslim eller buddhist. Det har du aldrig hørt nogen. Godt. Jeg cutter den lige af. Vi har, der er fire fingre, jeg har noteret mig. Det er dem, vi kan nå, hvis spørgsmålene og svarene er nogenlunde kortfattet. Det er her først. Jamen, det slår bare, at alle de ting, du siger, du godt kan lide ved kristendommen, fordi den religion, du er vokset op med, er blevet påvirket af, du er bare ikke født i Indien og sådan en anden religion. Altså, når jeg læser Harry Potter, så kan jeg godt få nogle gode idéer derfra, at der er nogle gode ting, der handler om venskab og kærlighed og noget. Men jeg behøver jo ikke at tro på Dumbledore som en virkelig person. Altså, det er fiktion. Altså, og der kan være masser af gode ting i det. Så spørgsmålet... Så helt tilbage fra det, vi startede med. Jeg forstår ikke, om det... Altså, tror du på en skabende Gud, der har skabt det hele, og derfor så er det bare mysifysisk, når vi ikke kan gennemskue det? Eller er Bibelen en fiktion, der er en masse historie, som man kan bruge til noget? Har jeg kun de to valgmuligheder? Nej, ellers så giver os vores mennesker på skalaen. Jeg synes, jeg lige har brugt en time på at vikle mig ud af begge de to fordomme om det. Du må sige, hvad du har lyst til. Prøv at høre, for mig... Jeg kan få det samme ud af Harry Potter, som jeg kan Bibelen. Det er vi med på, men vi er i gang med at genbesøge den pointe, som Simon også spurgte til tidligere. Det er du simpelthen så velkommen til. Og jeg er glad for, at du også synes, at du kan hente nogle sandheder eller nogle svar nogle steder. At du ikke bare har din moral frit flydende i et eller andet naturvidenskabeligt univers, hvor vi kan regne os frem til, hvad alt rigtigt er. Du tør alligevel godt tale om kærlighed, du tør godt tale om fællesskab, du tør godt tale om næstekærlighed og mennesker. Og det tænker jeg, det er da utroligt godt, du gør det. Altså, værsgo, ikke? Og man kan sige, der er jo en grund til, at Vesten har jo altså en kultur, der er meget tæt viklet sammen med kristendommen. Det er jo ikke sådan, at vores velfærdssamfund er kommet ud af... Det hænger faktisk meget, meget tæt sammen. Det kan jeg lige forklare, hvordan velfærdsstaten blev til i Danmark. Bare lige helt kort. Christian den 3. er kongen i Danmark. Han skal bruge nogle embedsmænd, for at han kan holde styr på det her land. Enevældig konge. Så finder han ud af, kirken, de har nogle embedsmænd. Jeg lægger lige kirken ind under mig selv, under staten. Pludselig får staten opgaver som sygeforsorg, ældreforsorg og fattigforsorg. Det har aldrig været en statslig opgave. Der er masser af lande, hvor staten slet ikke har noget forhold til syge, ældre og fattige. Så velfærdsstatens tidligste år i Danmark er faktisk, fordi
at kongen tager alle kirkens opgaver ind under sig, og så bliver han nødt til også at finde ud af at løse det, når nu han er kirkens overhoved. Så det er jo bare et eksempel på, hvordan de her ting har hængt sammen historisk. Så er det sat sig fri og blevet sin egen størrelse, og bliver så også fortolket som Harry Potter og alt muligt andet. Det er da super fint. Jeg synes bare, det er spændende at dykke ned i de historiske rødder og finde ned i nogle lag af, hvad vores fortolkning er kommet ud af, og hvad den kan sige om mit liv. Yes. Så vil jeg lige nævne kort, at fællesskab, kærlighed, næste kærlighed er også ting, der er inden for videnskabens domæne. Ikke kun, men også er. Der var en hånd her tidligere. Hvordan, Anders? Hvordan kærlighed er inden for videnskabens domæne? Ja, psykologi og neurovidenskaben, der kortlægger, hvordan, eller de ting, vi foreløbig ved omkring det. Sociologien, der forklarer lidt om, hvordan vi føler fællesskab med hinanden osv. Ja, men det er jo beskrivet. Altså, det er jo ikke afgørende, om det her er bedre end det her. Hvis vi skal ikke dykke ned i R til bør, som jeg er uenig i. Fordi jeg siger det ikke R til bør, jeg siger, at du skal afgøre dig. Hvis du skal træffe en afgørelse, ja, så kan du ikke naturvidenskabeligt regne dig frem til den rigtige afgørelse. Der må du gå tilbage og læne dig op af nogle... Må jeg tage den meget kort? Ja. Jeg vil mene, to afgørende videnskaber hjalp os med noget i 1997, da vi fjernede revselsesretten. Det var pædagogikken og psykologien, der gik ind og beskrev for os, hvordan man gav et barn et skævt forhold til vold, og pædagogisk så virkede det ikke særlig godt at slå dem. Det var videnskaben, der gik ind og faktisk hjalp os. Ja, og det er jeg sådan set helt enig i, men det øjeblik, du siger et skævt forhold til vold, så har du allerede fældet en moralsk dom, at vold er forkert. Der er nogen, der synes, vold er det perfekte opdragelsesmiddel til børn. Jamen, det er der nogen, der mener. De har bare et andet moralsæt end dig. Alright. Men det er også derfor, jeg ikke vil åbne det. Nej, jeg siger bare til dig, at du, det der med, at du tror, at du bare har et rationelt, frit flydende standpunkt, der ikke et eller andet tidspunkt til sidst går noget i noget, du er opdraget med, noget, der er bare din overbevisning. Jeg kan godt høre, at i sidste ende ville jeg være nødt til at forsvare selv utilitarisme, og det er også derfor, vi stopper den, selvom den kunne faktisk være dejlig længe. Det, muligvis det er en podcast. Men spørgsmålet er... Ja, jeg tænker, har du overvejet måske på et tidspunkt, at du fængselspræster, at måske man i stedet for fik nogle almindelige uddannede psykologer, i stedet for fængselspræster og fængselimamer, og der blev kastet nogle døde børn ind i puljen for ligesom at... Man kunne jo bare have psykologer til at hjælpe folk, der var i krise, helt generelt, uden religiøse overtoner eller undertoner. Der er psykologer både på hospitalet og i fængslet. Ja, men der og de er... Jamen, hvis det menneske, der sidder her og har mistet to børn, faktisk gerne vil synge Sov sødt barn lille, eller nu titte til hinanden med en, der kan komme ind og lave et eller andet lille ritual, for vi ingen ved, hvad vi skal gøre mere. Lærerne ved ikke, hvad de skal gøre mere. Børnene er døde. Hvis det, der kan åbne et lys i deres liv, er, at vi kan gøre et eller andet sammen med de børn. De ligger der. Vi kan ikke gøre noget. Man er så magtesløs. Hvis der kan komme en ind, og det er det, de gerne vil have. Hvorfor skal de ikke... Ja, men du må vel lytte på de mennesker, der bruger hospitalet og betaler for det, og hvad de gerne vil have. Og de vil gerne have det her. De bruger det. Hvis funktionen slet ikke blev brugt, så var vi enige om, det var spild af penge. Med hensyn til omskæring. Nu er det jo ikke alle kvindelige omskæringer, der er mutilationer, som du siger. Der er nogle ganske små kvindelige omskæringer. Det er jo meget komplekst. Hvorimod det der med lige at snukke en lille bid af mandens forhud, det lyder som ingenting. Og det er det jo slet ikke. Det er jo et kæmpe indgreb, faktisk, selvom... Det bliver gjort til at løse min tid. Jeg synes, hvis man skal tage stilling til det, så synes jeg ikke, man skal høre til Sundhedsstyrelsen eller etisk råds mening for den tages skyld. Så synes jeg, man som politiker bør sætte sig lidt mere ind i, hvad er egentlig op og ned. Er der et spørgsmål? Det er et spørgsmål. Nej, jeg synes også, at omskæring er et stort indgreb, og jeg vil aldrig gøre det med mine børn. Men hvis jeg skal fortælle andre mennesker, hvad de må og de ikke må, så bliver vi nødt til at have nogle kriterier. Ikke? Fordi det kan ikke være sådan, at jeg bare ikke kan lide det. Nej, men så, nu kan vi komme meget langt ud. Må du så lægge ørerne ind på børnenes stridører, fordi vi har et mærkeligt samfund, hvor stridører er grimme? Må du så skære et stykke hud af heroppe? Nej, det mener du. Det tror jeg, forældre med børnenes stridører, de synes, at det er en ret presserende social norm i det her samfund, at stridører, der sidder herude, dem lægger de ind. Og det vil jeg ikke blande mig i, fordi... Men det er bare for at sige til dig, jeg synes også, det er et stort indgreb. Jeg kan bare ikke gøre mig til herre over at lide det her... Det bliver nødt til at læne mig op af en sundhedsfaglig videnskab og sige, hvor går grænsen for religionsfriheden? Næste spørgsmål her. Ja, jeg skulle måske sige, at jeg er dem, der typisk bliver op i boksen som fundamentalister. Jeg skal skynde mig at sige, at jeg har ikke taget nogen bombe med i dag. Det er altså den sikre måde at blive anholdt i lufthavnen, ja. Hvis du siger det.
jeg har sådan, jeg godt relateret til det, du siger, og man ligesom, det er meget sådan polariseret debat, og man får, at jeg kan godt genkende det indtryk, jeg får af artister, og derfor er det jo rart, at man kan komme her og møde folk og finde ud af, at de egentlig er ret fredelige og rare, men jeg har sådan et personligt spørgsmål til dig, fordi jeg tænker på det her med Bibelen og sådan noget, ikke? Jeg tænker på, at Jesus siger i Bibelen, at i begyndelsen skabte han den som mand og kvinde. Og hvis jeg så læser sådan en darwinistisk skolebog, så siger den, det var ikke begyndelsen, det var sådan 13 milliarder år efter, at der kom sådan en enægget organisme, som så over tid udviklede sig. Så hvis Jesus ikke har styr på det der, hvad kan vi så bruge Jesus til? Jamen, det er, der er altså på naturvidenskabens hånd. Altså, jeg tror rigtig meget på bakterier, der bliver til mindre organismer, der bliver til, så videre. Og man kunne godt spilde al sin tid på at se, om det passer med de 7 dage i skabelsesberetninger, der så kom planter, og så kom der fisk, og så kom dyr. Ja. Det er ikke rigtigt. Det er ikke det, der er interessant for mig. Nej, det er det simpelthen ikke. Og selv Jesus siger der ting, hvor jeg på en eller anden måde tænker, hold op, måske er han i virkeligheden mere ved at sige noget med mand, altså med forholdet mellem mennesker eller med mand og kvinde. Der vil jeg hellere prøve at dykke ned i, end at bruge det til at sige, okay, så er det eneste relation, man må have. Altså for mig at se, han havde nok heller ikke forestillet sig, at vi kunne lave reagensglasbørn, eller at vi kunne videreføre slægten med donorforældre og sådan noget. Det var vel slet ikke på hans radar, men det tror jeg måske, det kan hverken du eller jeg vide, om han ville synes, det var spændende, hvis han levede i dag. Jeg synes, det var da en god måde at videreføre arten på, så kærligheden kommer i centrum. Og jeg beklager, Johannes, der bliver ikke tid til opfølgning. Sidste spørgsmål her nedefra. Ja, jeg vil gerne høre, at det var meget sjovt, det du sagde med, at folkekirken var god at have, fordi det var ligesom, du holdt de der værkelige vesttyske pres og holdt lidt styr på dem. Er det egentlig ikke sjovt at tænke sådan, altså, må de ikke have lov at være fundamentalistiske? Altså, er det ikke sjovt at sige, at der skal være noget sindelagskontrol, så vi holder fast med nogle på det her niveau? Og så er det godt nok, de har vel lov til at være ligesom fundamentalistiske, som de har lyst til, har det ikke? Eller hvad tænker du? Ja, men der kan du godt måske sige, at det var mig som politiker, der synes, at der er en kamp, der er værd at kæmpe. Altså, jeg synes, det er værd at bekæmpe holdninger, som jeg er imod. Altså, jeg er faktisk inderligt imod Hizb ut-Tahrirs holdninger, der var afskaffet demokratiet. Jeg er inderligt imod Pernille Vermunds og hendes kompagnis holdninger, som ikke gider tage afstand fra at skyde ind blandt civile. Altså, dem er jeg bare imod. Der er ikke sådan, at jeg er flapsi-hapsi, og alt er lige fedt. Så jeg kigger på. Som politiker også kæmpe for omskæring af drengebørn, når du ikke. Ja. Lad vi lige tænke. Kommer og siger til mig, så skal jeg nok gøre det. Og så jeg ved godt. Jeg er uenigheden, fordi at du synes, at det var forkert. Dit argument omkring omskæring af drengebørn var, at jeg vil aldrig gøre min drengebørn, jeg bryder mig ikke. Prøv, jeg synes lemlæstelse er forkert. Jamen du spurgte da ikke teologisk institut om hvad de synes om vestjyske. Men det er da heller ikke det jeg siger. Jeg siger, jeg har sagt til dig, at lemlæstelse er forkert. Ja. Så hvis sundhedsmyndighederne kommer og fortæller mig, at det er lemlæstelse, så skal det forbydes. Jo, det var bare fordi, der var ikke noget der. Nå, tilbage til dit spørgsmål derovre. Jamen, jeg mener egentlig både teologisk og politisk, vil jeg gerne have lov at kæmpe for det, jeg tror på. Og jeg vil egentlig også gerne kæmpe for, i stedet for at sige, at de ikke må være der, så gå ind og kæmpe med ordets magt med dem. Og den arena er der jo, fordi vi har en folkekirke. Så jeg synes ikke, det er fedt, hvis de drifter længere ud mod højre. Det synes jeg faktisk ikke. Der er ikke sådan, det er ikke lige fedt. Der vil jeg da kæmpe for, at de bliver, og jeg kan tale med dem. Det er også derfor, jeg bruger rigtig meget tid på at tage ud og tale med folk, der tror noget helt andet end mig. Jeg skal ud og tale med nogle masse frikirkefolk. Jeg er ude og tale med, her for nylig var en lang debat med Rita, der stemmer Nye Borgerlige. Og fordi jeg satte mig ned, og hun kom sådan her helt vildt vred til af mine foredrag. Det værste lort, hun nogensinde har hørt. De skulle alle sammen sendes ud. Bare ud af landet alle sammen, og der kunne vi ikke bare i Rusland oprette sådan en lejr, hvor vi kunne sælge alle udlændinge hen og sådan noget, ikke? Og du ved, sådan det at blive ved med at lytte på hende og spørge hende, hvad er det, du har oplevet? Hvorfor tænker du sådan? Og måske lige så stille forklare, hvorfor der ikke er de der steder i Rusland, eller at ud ikke findes, eller at, altså, lige så stille at tage noget af det alvorligt og snakke med det, mener jeg egentlig, at jeg bekæmper nogle af de holdninger mere, end hvis jeg havde sat mig ned og kigget. Puha, du var også godt nok en forkert ven med nogle hold, altså. Så det kan være, at det er det, jeg egentlig også mener, jeg er at gøre her i dag. Og næste gang, jeg skriver en bog, kan det da være, at beskrive de danske organiserede ateister lidt anderledes. Hvis de er meget sensitive, kan jeg forstå. Ligesom alle andre. Tusind tak, Ida Augen, fordi du ville komme her i dag. Jeg vil bare lige sige, at vi holder en kort pause.
Men Ida, vi har en artistisk jule... Der er en lille julegave, æske chokolade. Og jeg vil give Ida en stor hånd for at komme her i aften. Det var rigtig modigt. Tak. Så lige en kort tisse ølhentningspause, ikke? Og så er vi i gang igen med Jacob Holt. Mit gamle idol fra 1978, eller hvornår det var.